Regeringen har i dag fremsat lovforslag om at ophæve det optjeningsprincip, som ellers har galt på børnepenge de seneste år. Det betyder, at østeuropæiske arbejdere kan komme til Danmark og efter ganske kort tid få adgang til danske børnepenge. Hvis man sammenligner niveauet for danske børnepenge med lønningerne i Østeuropa, så er der overhovedet ingen tvivl om, at det vil skabe et enormt pres på danske velfærdsydelser. Det er rigtig skidt, og det er meget trist, at regeringen ikke vil kæmpe for danske velfærdsordninger, for eksempel ved at afvente en sag ved EU-domstolen, hvor man så kunne forsvare det danske optjeningsprincip. Jeg kan imidlertid konstatere, at der er flere af de traditionelle EU-positive partier, som faktisk vender regeringen ryggen i den her sag. De vil også gerne stå vagt om de danske velfærdsydelser. Desværre så fortoner deres løsningsforslag sig dog en lille smule. Og det kan jeg godt forstå, for der er reelt kun én mulighed. Og det er, at Danmark kræver et regulært velfærdsforbehold over for traktaten, sådan at det kun er Folketinget, der kan afgøre, hvilke optjeningsprincipper, der skal gælde på danske velfærdsordninger. At det kun er Folketinget, der kan afgøre, hvem der skal have adgang til dansk velfærd. Jeg har derfor udformet en fælles erklæring, som jeg har rundsendt til alle EU-partiernes spidskandidater, alle dem, der stiller op til Europaparlamentet, får lejlighed til at skrive under på den her erklæring. Og heri, der kræver vi, altså meget kortfattet, at der skal indføres en protokol til EU-traktaten, som slår fast, citat, uanset bestemmelserne i traktaten, kan Danmark opretholde dansk lovgivning om tildeling af sociale ydelser, herunder optjeningsprincipper, citat slut. Hvis vi i fællesskab kan kæmpe for at få en protokol til EU-traktaten, der sikrer en sådan formulering, så betyder det, at Folketinget igen vil være enekompetent til at afgøre, hvem der skal have de danske velfærdsydelser. Og det er i virkeligheden den eneste langtidsholdbare mulighed, hvis vi ikke vil skulle slå alle kasserne op for alle de borgere, der måtte være i EU, og som har lyst til at komme til Danmark som arbejdstager. Jeg håber, at du på Facebook og Twitter og andre steder vil lægge pres på de andre partiers spidskandidater for at støtte den her erklæring.